Tab 2 gange op i højre hjørne. Derefter trykker du en pinkode 4444, flueben. Gå ind under energibesparelse, indstillinger for energibesparelse, tidsinterval. Nu kan du rykke den grønne kasse og den gule kasse frem og tilbage, så du kan bestemme, hvilken tid den skal starte op og hvornår den skal lukkes ned. Du kan ændre fra dag til dag, hvordan den ligesom skal starte op og lukkes ned. Husk at trykke gem. Og derefter trykker du ned i hjørnet, hvor der er en dør med en pil på, og så er du tilbage til startsiden og har ændret indstillingen.